Noget af det her, hvor jeg blev allermest såret over en eller anden adfærd i Aalborg. En busterminal. Ja, det kan jeg underligt. Hvorfor blev jeg såret over det? Jamen, der kom et pakke under. Jeg er sikkert yngre. Jeg kunne have lagt. Det var meget pænt noget, jeg gjorde. Langt lyshåret havde hun med briller. Pænt langt. Og fyren er også meget pænt. Altså, der er ikke sådan. Der jeg lagde faktisk meget mærke til hende. Måske var det, fordi hun gik nærmest mig. Men de gik hånd i hånd. Og en eller anden fyr sagde til mig. Jeg ved ikke, om han var på stationen eller andet yngre. Så sagde han bare, nå, I sørme, du er sørme bange for ham, der lige har sluppet ud af institutionen og fængslet mig, et eller andet. Han er sørme farlig og voldelig, var så grinte. Altså sådan nærmest som om, som om der var en blanding af, hvad han skulle se, om de var sociale bedragere, eller om hun havde kommet med grimme påstand, eller at det var sådan en parodi på folk, der påstod, at den anden havde været voldelig, eller ikke havde voldelig. Og hvis man så sidder og tænker over, var det et skuespil, var det en joke, eller var det en skjult bagatellisering af hånd mod andre mennesker, der var i nærheden? Det kan jeg jo ikke vide. Og som de altid siger, så vil jeg tænke, at det penge over bagefter. De har jo nok bare kendt hinanden. De havde ikke noget som helst med mig at gøre.